Du skal nok finde en, der kan gøre dig lykkelig. Ja, men jeg er sådan set ret lykkelig. Minder I om jeres karakter? Nej. Jesper og Nikolaj. Ja. En til en. Det er jo bare Jesper. Han har spillet, da han spillede Jesper-karakter, der var han. Der var jeg karakter. Der var du. Der skulle arbejdes. Der var mange siders baggrundshistorie og så videre, jeg skulle have styr på. Nikolaj, han ligger, jeg er jo fra Vordingborg, så det er bare at tabe ind i det. Og det er ironi alt det her. Nej, jeg minder overhovedet ikke om Nikolaj, men vanvittigt sjov karakter at spille. Noget helt andet, end jeg har prøvet før. Og meget, også egentlig overraskende nemt i forhold til, hvor langt han er fra mig. Men altså, det der bøvede, det der med, at han sådan siger noget, har en klar holdning til ting, han ikke ved noget om, har altid et godt råd, der er virkelig dårligt. Snakker heller lidt for højt end lidt for lavt og sådan noget. Skøn karakter. Og slet ikke som mig. Vel, Julie. Nej. Du får det til at lyde som om, at jeg er Nikolaj. Nej, det er det, du sidder og forklarer. Men det er overhovedet ikke. Du står ikke og damper, vel? Au, skat, for helvede, skat. Mand. Jeg har sagt til dig, jeg synes, det er pisse klap, du gør det der. Fuck dog, jeg skulle ikke kunne lugte endnu. Jeg siger til hende, vi er der kl. 7. Ja, ja. Kl. 7, Nicolaj. Slap af. Jeg kan i hvert fald spejle mig på mange måder i Anna. Mm. Og hun er en kvinde, jeg specielt... Nej, hun er, jeg har hende i mig, men jeg tror, mange moderne unge kvinder på min alder har en Annas sæd i sig. Og mange unge mænd. Og mange unge mænd, ja. Vi har jo hele tiden sagt, at Thomas og Anna er ligesom repræsentanter for hver sin side af os, yeah, som vi begge to har. Den traditionelle, den klassiske, der ved, hvad han vil, har en klar idé om det klassiske med hus, kone eller mand, børn, og der, det skal bare være sådan der, ikke? Jo. Og så den moderne, der er lidt mere centreret omkring, hvad det jeg vil, min karriere, min selvrealisering. Jeg kan ikke lige slå mig ned nu, fordi at, der er lige nogle ting, jeg skal først. På vej herud, der hørte jeg Poul Krebs. Poul Krebs? Mm. Kan du godt lide ham? Han er... Det... Jeg hørte ikke Poul Krebs. Det var bare en dårlig joke. Okay. Man kan ellers lue i ham, Poul, der. Har I en yndlings Poul Krebs? Jeg vælger så nogen som os. Jeg synes, det er godt. Det der er nøje overvejelse, jeg vælger så nogen som os. Jamen, jeg vælger nej, for den tog jeg. Okay, så vælger jeg den anden, han har lavet. Ej, men han har da lavet sådan en... Lavet den der... Ja, ja, præcis. Der var den. Ja. Den tager jeg. Den har bare, den har fået noget kitschet over sig. Mm. Og så er det også ret syret, den er brugt i 3 ting i år. Mange ting. Skruk brugte den, Klovn har brugt den, og nu bruger vi den. 3 produktioner i 2022 har brugt dag, så nogen som os. Ja. Det er sgu lidt mærkeligt. Så what are the odds? Du vælger vi sådan 2 80'er hits, og så er der andre produktioner. Så men nogen som er så fra 95. Okay, spurgt. Det er ikke 80'er hit. Det er bare så, at Poul Krebs ikke sidder og bliver sur derude. Ja, det er rigtigt. Og nu kommer jeg til at tænke på, at Johnny har lige ved at blive sindssyg. Det er jo også Poul Krebs. Ja, den er meget mere den dig. Den kan jeg vælge. Johnny, nej, okay. Prøv at synge. Nej, det kommer jeg ikke til. Det har vi ikke råd til. Johnny er lige ved at blive sindssyg. Og det der, det er bare en forsmag på, hvad du kan få. Ved, hvis man har set filmen, så ved man jo. Og hvis I går ind og ser den, så kan I få mere af det der. Er du sød lige at holde din kæft? Det er jo Poul, for fanden.